Tilbage til Novak. Den ligger til hans højre ben. Det er stadigvæk rigtig giftigt. Stor mulighed udligning. I hvert fald sammenlagt 1-0 til Jablonec. Filip Novak. Olivier Gregos, der sætter den derovre i Stefan Andersens side, og så står der altså 2-0 til Jablonec. Det er et flot spark, men vi må altså også sige, den går ind i den side, som Stefan Andersen skal passe. Op til Nikolaj Jørgensen. Nikolaj Jørgensen vil gerne have den til højre benet. Det er smart lavet. God mulighed der. Så det er så godt lavet det der. Nikolaj Jørgensen, første gang han som rigtig for alvor viser prøve. Der smøder han fuldstændig i Jablonec. God mulighed. Pospisil og gjort 3-1 til Jablonec. Det er et super mål, han laver. Martin Pospisil. Og det kan man også godt se på den jubel her hos medspillerne. De ved godt. Delaney. Kusk følger op på den der. Kusk vipper den ind foran Santander og scorer til 3-2. Og dermed så er spændingen igen installeret. Og Santander er usvigelig sikker. Kampen sparkes i gang.